down. We now take my own. There they mean to go. They mean to go. The hill. Også vandet. Nu vil jeg lige kalde på mine gode venner i skoven. Kom, det er herovre bare. Jeg er fanget. Jeg er så fast. Hvis jeg rører mig, så er Jeg tror, der var brændende, eller? Ja, der var brændende. Fuck, det kan næs. Velkommen til Bad i Brændende, eller med Stuart Stav.